så er der friske ben. Christian Bak også. Christian Bak, som er rykket i dybden. Danny Olsen. Med dampen går lidt af midtjyderne. Ja, og som der bliver mere plads. Det er klart, de skal bruge lidt mere plads nu. FC Nordsjælland inden spillet for alvor hænger sammen. Og den plads, den er blevet mere udtalt nu. Det er Rilvan Hassan. Udmærket. Hassan kommer godt igennem her. Der! Lad den køre videre! Mads Albeck er manden, som får... Fordi den her Rilvan Hassan, altså der er jo ikke åben her, men han finder alligevel en åben, vi ikke kan se. Og så får han et brugbart indlæg, og det er også meget, meget intelligent af... Men prøv lige at se, det her skal vi lige holde øje med. Der er kastet ind af 3 spillere her. En fin afslutning for på Superliga-runden her. Vending Hassan, som har været her der alle vejene, siden han kom ind. Og Bueno. Og det er de her perioder, Midtjylland skal passe på sig selv. At de ikke bliver for overmodige, fordi der ligger de altså og venter Nordsjælland på at kan slå den afgørende kontra. Og så har Hassan snuppet den, og så går det altså stærkt den anden vej her. Tim Jan, kamp indtil videre. Sidst du skal løbe her de sidste 3-4 minutter. Ja, Mads Albeck har det bare sådan. Jeg har det bedst med at se ham, når han ligger lidt mere centralt. Men jeg ved godt, i dag der var en anden kampplan for